Det korte svar, det var på tide. Men det gode svar er jo, at vi har brug for dialog i en omstillingsfase. Det har været fantastisk godt. Det har været fantastisk godt. Altså, hvis Bornholm vil frem, så er vi nødt til at lave noget nyt hele tiden. Også dejligt at se så mange, der er frem i dag. Det er vi glade for her på havnen, at vi interesserer jer for, hvad der sker herude. Det er rart, der kommer så mange, og jeg synes, det er rart, at de er spørgelystne. Jamen, jeg synes, det her informationsmøde har været godt, fordi man får noget indblik i, hvad det drejer sig om, både med visuelle billeder og tegninger, og forklaring på, hvad der er sket og hvad der vil sige. Og jeg er næsegrus i beundring over ingeniører og alle mulige andre, der bare kan finde ud af sådan noget. Det er helt fantastisk, synes jeg. Så selvfølgelig skal vi frem. Med dialog som det, vi har haft i dag, får vi den indsigt, der er forudsætningen for at kunne nikke til de beslutninger, der bliver taget, og dermed føle ejerskab til det, der sker. Det var det, jeg sagde.